velkommen til. I dag skal vi nu tage Iron Mans hemmelige rum. Der er Iron Man ting overalt, og faktisk er der også en hemmelig quest, man også kan klare, som giver rimelig god XP. Er du ny på kanalen, håber du har lyst til at abonnere, det gratis, så kunne være mega fedt. Hvis du skal nå i item shop, vi har sat stor pris på, hvis du bruger min kode, altså GoldenJay, tak til alle jer, der bruger den. Jeg har fået lavet et mega fedt autografkort, og hvis man bestiller noget med merch, får man et af de helt nye kort med, hvor jeg har skrevet min autograf på. Så begynd at tænke alt mit sindssygt fede merch ud på GoldenJay.dk. Så hvis vi åbner kortet, så skal vi faktisk op til Doomstand heroppe. Så lad os bare hoppe ud, og så skal jeg sådan ned og vise jer Iron Mans hemmelige bunker. Vi er faktisk Iron Man på. Vi skal bare lige skifte om til ham. Og så skal jeg så ned og tjekke den ud, se hvad der er dernede. Men der er ikke alene, der er en anden, der har tænkt sig også anden der. Det er jo Deadpool. Men ved han, hvor den er? Altså, ikke sikkert, han gør det. Og så skal vi faktisk op til venstre hjørne heroppe. Altså, jeg er helt hoppen lækker. Jeg tænker på, det det der hus der, hvis jeg ikke tager helt fejl. Og der går du rundt. Må du også gerne. Så skal vi så lige skynde os at gøre sådan her. Så vi lige kan skifte til Iron Man. Så er altså bare klar nu. Du kan godt lige bruge et våben. Der var en shotgun. Var vi her? Der var en pistol. Der er nogen ude foran. Hvad laver du? Tager du min chest, eller hvad? Det får du altså ikke lov til. Og der er flere shockwaves. Og formunden finder indgangen til den. Jeg tror, jeg ved det med den. Alligevel er den sådan er ret godt gemt. Og det var... Nej, den kan jeg ikke bruge. Jeg skal bare gå ned igen. Og ja, det her, hvor der er alle de her bøger. Så det, man skal gøre, det er bare at slå dem. Og så er der altså en lille Iron Man-plakat. Og så skal vi videre ned her. Der er minis. Så er der både sådan en papfigur. Der er en hånd. Der er flere billeder af ham. Der er en chest her. Der var Flowberry. Og så har vi en god chest. Okay, nice. Så tror jeg, vi tager den der med. Og så har vi altså... Der er din spil der. TV. Og så er der flere plakater. En til hånd. Der er en armorbox. Den kan vi da også godt lige tage. Og så er der billiardbord. Med, hvad hedder det? Iron Man. Så har vi en til test. Så den her, det er altså... Den hemmelige, kan man sige, quest, jeg snakker om. Fordi den kan man altså ikke finde nogen steder. Hvad skal man altså herned til? Lad os prøve at... Jeg prøver den. Så det første, vi skal... Så lad os lige en gang, hvis vi snakker videre her. Vi skal bruge et hint i hvert fald. Så hvis jeg lige... Jeg prøver at åbne min quest nu. Det er altså faktisk... Ja, den hernede må det være. Den hedder I Am Iron Man. Er det mod den? Ja, det må være den hernede. Så er det et meget godt spørgsmål. Jeg tror faktisk, jeg skal klare de andre to her, før så kan se dem måske. Ja, når man så har gjort det, klarer de der part 5 der. Så det, man får hernede, som vi kan se, det er altså... Ja, et helt level, man stiger op. Så det er altså... Det er rimelig nice. Men så står jeg i hvert fald hernede, så man så lige husker at gå ned til. Lad os prøve at få... Jeg popper nogle af de her minis her. Og pixel der kan vi også lige få poppet. Så det skal altså... Det er bare lige drikkes en gang. Og så skal vi så op og få fighter nogen. Nu er vi jo... Jeg er bare klar. Nu er vi jo nede i vores hjem hernede. Så lad os bare finde vejen op igen. Så er det forbi det her. Det er altså rimelig godt gennem. Så har vi Mysterio, der går rundt her. Skal vi lige tage dig ud? Hvorfor vi kan? Okay, det var sindssygt nemt. Og fodtrin, men jeg tror bare, det er en NPC. Tager vi den der. Og så skal vi sende med i Mythic. Lad os prøve det. Ja, det er en NPC. Du er også død. Kommer ind til. Du er også død. Nu kommer de der Iron Man ting ned. Der skal vi da næsten også hen. Det kunne være meget fedt at flyve rundt med dem. Lad os lige få poppet 5 Flowberry. Så tager vi Shockwaves. Yeah. Så skal vi bare afsted hen til den. Den er rimelig tæt på. Jeg kunne faktisk godt bruge en jetpack. Ellers skal vi have Iron Man's støvler. Det kunne også være ret fedt. Lad os prøve at komme hen og få fat i dem. Altså derovre, som I kan se. Så jeg tror faktisk, der er en derovre, der bliver lige sat lidt væk. Altså bare klar til at jette over. Det gør vi nu. Jet! Kom så. Du er altså færdig nu. Du har et liv tilbage. Det er det dumt gjort. Jeg kommer altså ind til dig. Altså, det er fedt ved at have shockwaves. Jeg tror... der blev synlig. Altså, det er ikke så godt lige med medaljen. Man lige skal sætte sig lade. Jeg tror faktisk ikke, vi tager noget af det. Og hvad har vi så herinde? Og der er altså en her, der både taget... Ja, handskerne og støvlerne. De der Iron Man-handsker. Rent til skyd. Herovre. Der er sgu ikke så meget til. Jeg bare lige laser et par skud. Lad os bare smutte videre igen. Så står den herovre, vi kan snakke med. Det er jo Iron Man. Det er fedt nok. De er altså også blevet solgt. Ja, okay. Men så her, der kan vi trykke videre. Så skal vi finde nogle ting til ham. Jeg ved, om det så er over ved den der fanklub der. Det der hemmelige rum. Det må det næsten være. Altså, lige prøver at se, om vi kan. Jeg kan gå hen og tage det der krus der, som der står. Det er ikke sikkert, at vi får lov til det, men... Altså, lige prøver en gang. Så er det af igen her. Så altså, lige prøver at se, om vi kan få lov til det. Jeg tror det ikke, men... Det var ret sjovt, at vi kunne. Vi skal have en eller anden krus ned fra. Men det tror jeg ikke, vi kan få lov til. Fordi vi igen skal klare de der part 3 og part 4 først. Der er to spillere ovenover, der gerne fight. Kom så her. Og der står en rigtig spiller. Gør der ikke mere. Nu er det tilbage lavet med dig. Nu her. Kom hen og fight mig. Ikke køre væk. Og de har det altså med at bare køre væk nogle gange. Så kan vi da få dig ud. Sådan der. En til.
Altså, mange af dem her, der går rundt. Lad os prøve at tage til bunkeren herovre, så vi kan få nogle bedre våben mod vores våben. Det er en bedre combat AR, det kunne jeg godt bruge. I stedet for den her burst her. Og flere shockwaves, det kunne jeg virkelig også godt tænke mig. Og det er Dr. Doomøen. Skal jeg vise så meget hen? Vi kommer altså nu, men er helt derovre. Kan vi putte sådan bare tage derovre til? Så det gør vi altså. Der er en bil dernede. Jeg kan ikke se det. Nej, det er der ikke. Jo, så er vi altså sindssygt travlt, fordi den er 700 meter væk. Tænk, hvis vi lige kunne. Jeg blev Dr. Doom også. Oh, yeah. Vi skal bare afsted ind til Doomøen. Så er det bare ned til det her grønne vand her, fordi så kan vi bare dash over til. Så lige rør det. Så skal der dashes. Hvad har vi her? Der er en chest. Jeg lige hugge den. Det var ikke så meget spændende. Så tager vi videre igen. Lad os bare fuld fart hen til øen. Der er sikkert nogen deroppe allerede. Det vil ikke undre mig, fordi altså folk de stormer derhen til. Så jeg tror, vi får en rimelig vild fight. Og se der. Du ramt for 34, så tager du en whiff nu. Lad os prøve at tage det omgang. Der skulle bare være mindst to personer. Der er flere en derinde, så der er en der. Så lige lave noget plads til os selv, så vi har god plads, hvis vi bliver angrebet. Altså mange her. Jeg tror ikke, den her øen bliver taget lige forløb i hvert fald. Og nu er jeg scannet. Og der er en, der er døde. Kom så. Oh. Tag om. Det gjorde du. Jeg fik dig. Okay, nice. Så tager vi lige alt, hvad vi nu kan bruge. Det er svært at se noget. Så det er svært for, at vi også skal poppe nogle minis i hvert fald. Fuck, der sidder stadig en. Åh, det chok, jeg fik. Ramt hårdt. Nice, det var endnu en kill. Okay, what? Du sad der bare og jeg gemte dig fuldstændig. Og så får vi poppet noget mere flowberry. Og jeg scanner, så der sidder altså stadig med scanningsmælde et sted. Bare scanner hele tiden. Altså ikke helt fair. Prøv lige at se med medkits der. Dem skal vi så meget med. Og så tager vi sådan der. Det var jetpack nu. Okay, sindssygt nok. Hvor hen er medaljen? Der kommer en. Dernede. Rampart. Hvor skal du hen? Ej, du prøver at tage væk. Får du altså ikke lov til? Jeg tror altså, medaljen er herinde ved den der. Yep. Den er lige ved at blive taget. Og så. Du ramte hårdt. Har lige et til skud. Ja, perfekt. Vi kan altså scanningsmedaljen. Så kan vi overtage den her nu. Så kan vi altså blive til Dr. Doom. Og i stedet på, at der kun er fire andre tilbage. Vi har altså 8 kills. Det er sindssygt nok. Der er bare kæmpe fight op, hver gang man skal op og have Dr. Doom. Så hvis der er nogen, der vil have et par medaljer, så kan de komme herud og snuppe dem. Dem kan man altså ikke få lov til at holde, når man er Dr. Doom, desværre. Så kan vi faktisk også se, om det tæller den der challenge op til venstre. Og man skal kaste den her Doom-ø. Lad os prøve en gang at se. Det bliver altså Dr. Doom, og der er kun to andre tilbage nu. Så vi går fra Iron Man, og så skifter vi lige over til Dr. Doom nu. Og det talte faktisk med den der challenge der. Så er vi altså bare fuldstændig klar nu til bare at flyve hen og fight de sidste. Vi mister en del skade, kan jeg se. Altså 300 liv, 290, 10 liv per sekund. Så skal bare lige finde de sidste personer, hvor endelig gemmer sig henne. Det er altså et meget godt spørgsmål. Hvis vi tager den her vej her, så kan vi jo bruge de der kaktuser der. Hvor er en, der skød? Åh, du står lige der. Okay, what? Det havde overhovedet ikke set. Så der er sgu en person tilbage nu. Så kan vi lige stoppe den der. Nice, det var 30 liv. Hvorhen er den sidste person så? Jeg siger bare held og lykke til at fight mig. Du kan skudt efter. Det er derovre. På et taget, tror jeg. Åh, grim. Ej, hvad laver du? Vi skal altså laser dig nu. Det bliver altså svært for dig, det her. Hvis det er umuligt at vinde. Angribe. Ej, du har nok 10 HP, tror jeg. Du er altså så stedt. Og virkelig at flygte. Men det får du ikke lov til, fordi vi er altså Dr. Doom, og vi kan bare flyve efter dig. Så ja, det var altså Iron Man's hemmelige rum. Og så slutter vi lige af med et Dr. Doom-win. Så hvis du kunne lide videoen, så skulle du give den et kæmpe stor like. Og ellers bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.